Often. Morgen her. Det er dejligt vejr. Handelsbanken Holmens Kanal. Ding, ding. Nu ingen svinkeærmer. Jeg ved, hvad det skal koste. Ja, ja. Det er klart her. Man ser det straks. Det er man der sgu ikke, der skal tage røven på. Jeg kigger lige en gang. Kan de ikke skaffe en anden vogn over radioen? Beklager her. Strømmen er gået. Der er ikke mere sovs. Åh, herre bevares. Det er godt, at jeg kan lave den. Ja, det kan jeg sgu ikke vente på. Ja, altså, det er skide godt, Egon. Hvor er det godt, vi har dig. Hvad skulle vi gøre uden dig? Du er genial. Du er uforlignelig. Du er den bedste. Der er simpelthen ingen som dig. Det er godt, Benne, vi ved. Jeg kan mærke, det varmer. Ja. Yeah. Egon, jeg lover dig. Du skal aldrig mere få vrøvl med os. Du kan bare sige til. Du er mesteren. Du er kunstneren. Du er vores lys. Vores fører. Egon, befal. Vi følger. Ja. Undskyld, de kan ikke fortælle mig, hvor lang tid det vil tage at reparere en ordentlig bule i en forskærm på en varevogn. International varevogn. Øjeblik. Han spørger, om lykken også er smadret. Ja, ja. Vil I så hjem til Grimstad? Det er der sgu ikke noget at sige til, kammerat. Hej, så længe. Okay, Kjell, kom så. Lad os varme ud i køkkenet. Koldt vand, det er sgu det eneste. Og Benny, det vil jeg sige dig. Nu gør du nøjagtigt, som Egon siger, og ikke flere narstreger og svinkeærner. Altså, Yvonne for fanden, hold nu op. Jeg har aldrig nogensinde lavet nogen nummer. Det er hver gang Egon der. Benny, tror du ikke heller, at du skulle? Nej, fandme nej. Jeg vil ikke finde mig et. Det er skide uretfærdigt, hvis det bliver ved på den her måde. Så, Benny. Nej, jeg er skide ligeglad. Jeg gider sgu ikke være evig en til gang. Benny! Hvad? Ja.
Hold da kæft, Egon. Det må du sgu undskylde. Skal vi så? Lad os så. Har du det bedre nu, Egon? Jeg har en plan. Det er godt, Egon. Skide godt, de har ikke været pusse i 11 år. Hvad skal vi så, Egon? Måske noget med lidt lommeuld? Eller to bussemænd. Og så ikke noget pjat. Vi skal pumpe hele tiden. Ja, Egon. Stol på os, den klarer vi. Så er det godt. Luk så. Ja. Der er ikke noget, du vil have, inden vi lukker. Luk så. Ja. Så farvel, Egon. Farvel. Men de kan måske give mig en forklaring. Hvad? Hvad er det for noget at lokke herr Olsen til? Mig? Ja, dig. Det er det, skulle alt sammen. Det hele gik så godt lige til du kom. Hvad? Jamen, mig, jeg skulle da ikke. Nu er det hele ødelagt. Hvad skal det blive os alle sammen? Kæle altså. Hvad skal jeg sige til Yvonne? Hun er så glad. Og det koster jo hver uge. Lad nu være, Kjell. At de ikke skammer dem. Hvem? Mig? De har venner, der stoler på dem. Så opfører de dem på den måde. Ja, det er jo... Jeg kan godt se, det er selvfølgelig forkert. Det er meget forkert af dem. Det er først og fremmest synd for herr Olsen. Jeg er så ulykkelig. Egon, for fanden, nu må du ikke også. Jeg kan ikke tage det. Kan de nogensinde tilgive mig? Hold nu op, Kjell. Undskyld for fanden. Hold så op, ikke? Kan ikke være en bekendt, nej. Egon! Egon for fanden, kom hjem! Kom, sig nu lort. Hun er hovedet, idioter! Jeg kan selv se, Benny. Egon har en plan til millioner. Hvad siger du så? Jeg siger, han kan proppe den skrotter op. 100 millioner danske kroner. Og så gang med 10, det er... Hold da helt kæft, men det er 1000 millioner. 1 milliard pesetas, og du skulle have haft 25%. Egon, er du klar over, at de har taget røven på dig for 250 millioner? Ja, tak. God bedre. Kom så, Benny, så går vi. Ja, jeg kommer nu, Harry. Sørgeligt. Kraft, jeg bliver sgu nødt til at gå med Harry. Jeg har lovet ham. Vi ses du. Hold dig munter. Kjeld, fyrfad og kasserolle. Ja. Hvad er det, du vil lave, Egon? Hvad jeg vil lave? Hvorfor tror du, vi har købt mælk, margarine, mel og soja? Hvad laver man af det? Ja, snobrød. Snobrød? Sovs. Dansk sovs. Kan du huske det? Ja, det tror jeg nok. Ellers skal I bare følge mig hele tiden. Det gælder om at holde takten, det er vigtigt. Ja, det er klart. Takt og tone. De løb den vej. Sat, så knægte den. 3-4 stykker. Tæsk, skulle de have. Det er ellers skidesmart, den her. Hvor lang kan den? 22 meter. Det skal være løgn. Siger du ikke? 22 meter. Og med ekstra udlæg. 27. Nej. Den får du sgu ikke mig til at tro på. Det er rigtigt. Jeg er selv målt.
Vil det sige, at den for eksempel kan nå ud til den bøje derude? Åh, oh, nemt. Det er den mindste sag. Vil du se? Ja, du, hvis du har tid. Så... Øjeblik, øjeblik. Ja. Det er helt godt. Og så... Hvad siger du så? Skide smart, du. Fantastisk. Må jeg prøve? Ja, nej. Den går ikke, den går ikke. Forstår du, maskineriet? Din følge er kompliceret, og der er også visse meget omfattende sikkerhedsforanstaltninger. Selvfølgelig. Undskyld. Så er det altså nu. Ja, jeg er klar. Ja. Kom, jeg må også videre. Det var skide interessant. Det er jo fantastisk, hvad sådan en kan bruge. Du skal lige se med 5 meter i udlæg. Ja, det er en anden dag måske, du. Hej, vi ses. Hej. Sen fyr. Der er ikke noget, du vil have, inden vi lukker. Luk så. Ja.